Jørgen Meister. Og det her er det Jørgen på fag på den sådan noget der. Okay. Vi klarer for BS. Nej, jeg kan også sige jærmesteren. Ja, det siger Lasse i siden. Så er det rigtigt. Ja. Ryf. Lasses ord. Åh, Kimi, din lille ballade med jer. Kimi, din bølle. Nu kan vi hente Kim. Det er Kimi, dengang vi blev mødt, der havde Kimi, jeg synes, det er mindre.